I dag er det den 10. marts, og i dag er det også Sigfred Petersens 110 års fødselsdag. Det fejrer man her i Humlemagasinet, og samtidig der fejrer man også, at det er 10 år siden, at man åbnede et museum for Sigfred Petersen. Jeg er glad for originaler. Originaler elsker mig. Hvorfor skal man altid trappe af den slagne landevej? Originalerne gør krumspring. De vil ikke gå i snor. Der er mange sjove krumspring på den markvej, hvor jeg bor. Rigtig hjertelig velkommen til denne her eftermiddag, hvor vi fejrer Sigfred Petersen, som i dag kunne være blevet 110 år gammel. Denne folk har været i skulderen, det giver magt og være bred. Pæne folk har spidse albuer, tramper gerne andre ned. De skal altid dominere og dosere høj moral. Ønsker kun at avancere og at samle kapital. Vi har også en anden ting, vi fejrer, nemlig Humlemagasinets museum for Sigfred Petersen, som i dag bliver 10 år. Og hvem kan nu forstå det? Originalerne er magre. De går gerne uden flip. De har ingen sol i skoen. De har lille næsetip. De har ingen ben i næsen. De har ingen karakter. Det er derfor jeg kan lide. Jeg kan lide dem mere og mere. Og i den anledning så har vi den store glæde at have besøg af nogle af Sigfred Petersens efterkommere. Originalerne er sjældne, derfor bliver de lagt for had. De kan aldrig avancere. Avancere, til hvad? De vil hellere gå og drysse, slindre langs en grøftekant, drive mens alverden stræber. Det er tosset, ikke sandt. Jeg vil gerne blive særlig velkommen til Benny Gammelgaard og Jens Arne Petersen, som er henholdsvis niece og nevø til Sigfred Petersen. Vi er rigtig glade for, at I har taget imod invitationen til at være her til stede i dag. Jeg gør ikke spor af nytte. Jeg har ingen principal. Jeg kan aldrig avancere. Jeg har ingen kapital. Jeg er fri for ambitioner. Alle synes, at jeg er skør. Men jeg elsker originaler. Derfra har jeg mit humør. Jeg kan heller ikke stå her i dag uden at sige hjertelig velkommen til den syngende maler, Børge. Børge, det er jo dit hjertebarn. Så vi er rigtig glade for, at du også er her i dag. Ellers havde der bestemt været noget forkert. Velkommen og rigtig god fornøjelse. Jeg vil også sige rigtig hjertelig velkommen til alle sammen. Og gennem årene, der er der folk, der kommer og får jeres ting. Og lige nøjagtigt i går, der fik jeg den sidste nye, noget jeg aldrig har set. Og Børge har jeg lige vist, han har heller aldrig set den. Det er som en Christels troldebog med tekst af Sigfred Petersen. Og det er et af vores medlemmer, som har virkelig været ude for at lede. Og som han skriver, helt ude i det mørke Jylland, der fandt jeg den her bog. Og det er Poul Dahl fra Odense, som så gerne ville have været kommet, men desværre var forhindret. Men jeg synes lige, at I skulle vide, at vi er jo stadigvæk interesseret i, hvis nogen finder noget spændende noget, så endelig kom med det til Sigfred Petersens museum. Og nu kom alle jo meget hurtigt igennem, men når I nu kommer derud lige om et øjeblik, så vil I se, at vi har jo fået, eller købt,
et billede, som Sifra har tegnet. Det er en kæmpe kultegning, og den er meget Picasso-inspireret. Så hvis der nu var en signatur på, så kunne man jo godt forestille sig, at det var en Picasso, men det er altså Sifra Pedersen. Han har selv skrevet en lille mærkat på bagsiden, desværre ikke på forsiden. Den har skulle være med på en udstilling, som desværre kasserede den der, men tog nogle af hans lidt mindre billeder med. Så der er sket noget nyt, som vi kan komme ud og se på. Jeg vil lige give ord til Børge, fordi han er jo den, som står og passer museet hver eneste søndag, næsten hele året rundt, hvis ikke lige han skal noget andet. Og jeg må også sige tak til Børge, fordi kommer der mange grupper i en uge, så kommer han også gerne midt i ugen og fortæller for grupperne om Sifra Pedersen. Tak alle sammen og velkommen. Tak for det. Det er rigtigt nok, at Sifra Pedersen, det har jo været mit hjertebarn. Så skal I høre her, hvordan det hele det begyndte. Se, Sifra, han havde to brødre. Den ene hed Theodor, og den anden hed Laurits. Laurits, han har en søn, der hed Jens Arne. Og han sidder der. Rejs det lige op, Jens Arne, så de kan se dig. Jens Arne og jeg, vi gik i klasse sammen. Ja. I Harndrup skole. Og som følte det her, der kommer jeg jo tit med Jens Arne hjem på Jules Minde, og har haft mange dejlige timer derude. Og så vil jeg også gerne lige fortælle, dengang, der var det moderne, som ung menneske, man havde ungdomsgilder. Man kom til hinanden og holdt ungdomsgilder. Og jeg vil gerne lige fortælle ganske kort om ungdomsgildet ude ved Jens Arne. Det var sådan, at Sifred og Else, de var kommet hjem fra København, og skulle være med til at fejre den aften der med alle de unge mennesker. Og så oplevede jeg noget, som aldrig nogensinde jeg har oplevet før. Der var det der med, at vi unge mænd der, vi var jo forelskede i vores små piger der, som var med. Men hvem fik vi til bords? Det var spændende. Men det fandt Sifra ud af. Han trak et tæppe for ind til den anden stue, og så bad han alle pigerne om at tage deres ene sko af, og så fik han dem ind til sig. Og så kommer Sifra frem i åbningen derhen, og så siger han, hvem vil have den sko her? Og så fik vi vores rigtige borddamer der. Og bagefter, der kan jeg huske, der var dans ned i kælderen. Og så er det så, at Else, Sifras kone, kommer hen til mig, og så siger hun, vi skal danse vals, vi to. Så sagde jeg, det kan I ikke. Så sagde hun, jamen så kan du lære det. Og hun blev sgu ved, indtil jeg kunne danse vals, så det var en lang aften, men hvor havde vi det dejligt, jeg sagde det dengang der. Men så sker der så alt det der med, at årene går, og så pludselig en dag, der får jeg besked op fra Peter, om jeg vil være med til at stifte et museum om Sifra. Nu var det sådan, at jeg var lige gået på efterløn, og havde god tid, og så gik jeg i gang med at male det hele derude og reparere. Det skulle jeg aldrig have gjort. For der var sgu ingen, der hjalp mig jo. Men trods alt, så ved jeg, at det er 10 år siden nu. Og som han sagde lige før, Peter, i de 10 år der har vi haft et dejligt venskab. Og håber, at det var endnu i 10 år, inden at vi holder op, Peter og mig. Tak for nu, alle sammen. Jeg er en ældre digtermand. I min tid gik det ikke an at se en nøgen pige. Hun havde altid klokker på, korset og uldne sokker på, og du unævnelige. Og ingen nok så kyndig hånd fik løsnet dydens buksebånd. Nej, i kødets lyst var satans værk. Selvfølgelig var han satans stærk, men måtte altid vige. Man elskede med tøjet på. Hvordan man egentlig fik små, er ikke nemt at sige. Antagelig kendte man et trick, og en nu helt forglemt teknik. I hvert fald blev man født og svøbt et syndens kuld, til man blev døbt. Til kun med denne handling blev det for alvor konstateret, at der var noget smukt præsteret. Det var en spyforvandling, til kun i blusel og med skam, man afled børn på det program. Ak, hvad har ændret den moral? En Luthers mod. Nej, er det gal. Man opfandt elastikken. Da den fortrængte buksens bånd, forsvandt den gamle buksens ånd. Nu prises erotikken.
Lynlåsen har skam sin mission. Se den bare i funktion. Selv er jeg gammel nu og grå, og piger ser jeg aldrig på, så nærmest ej beglo dem. Men de, der kender den slags, siger, at der er noget kønt ved piger. Og så må man jo tro dem. Men glæd os da, u pige lille, ved dine ønders ædle spil. Din linjeføring er enorm. En gammel krukkes ædle form fra hoftens rundt sig løfter. Spring ud i solen, kægt og frit, mens lys og skygge blandes blidt, hvor brystet fint sig kløfter. I kraft af dig bliver manden stærk. Du er vor herres hovedværk. Så blev der trakteret med vin og sandwiches i Humlemuseet, for det var jo Sigfrids fødselsdag. 110 år kunne han være blevet, men han blev kun 64. Senere skulle gæsterne underholdes med Sigfrid Petersen viser af to gange Allan.